Det moderne gennembrud var fra 1870 til 1890. I denne periode skrev og malede forfattere og kunstnere ikke som de gjorde i romantikken, fordi man begyndte at få interesse for videnskaben og realismen. Det var i det moderne gennembrud, at man begyndte at tænke realistisk. Det var også i det moderne gennembrud, at der begyndte at komme flere debatter, og man begyndte også at løse kønsproblematikken, så kvinderne også fik mere frihed, og det var okay at være til det andet køn. Men hvordan startede det moderne gennembrud? Det moderne gennembrud startede, da Georg Brandes, der i 1869 oversatte den historie, der hedder Kvindernes underkuelse af John Stuart Mill over til dansk, og det startede med brag og fuldstændig den 3. november 1871 ved en forelæsning på Københavns Universitet og i det meste af Europa, med hans kritik og dårlige holdning til romantikken. Der befandt sig en masse kendte forfattere til den forelæsning, som både de lidt ældre, Henrik Ibsen og flere, og nye talenter som J.P. Jacobsen, Henrik Pontoppidan og flere af den slags. Romantikken, som havde været der siden 1800, blev pludselig debatteret og skiftet til naturalismen og realisme. Da forfatteren nemlig begyndte at starte debatter, diskussioner og skrive om realismen og hvad der skulle sættes hånd på, hvad der egentlig skete, i stedet for det sukkerfyldte liv med hvordan tingene skulle være så fine. Ikke kun de selve realistiske historier og romaner blev klart, også kunsten. I billedkunstens verden blev det kaldt impressionisme. Det var ikke opsat og perfekt længere, nu var det realisme i kunsten. Der blev malet dystre og realistiske malerier om den ægte verden, som folk, der kom i slutningen af romantikken til København og havde håbet på det perfekte job, og det var som en drøm, men var smidt ud socialt og på gaden. Der var ikke nok til alle, og det var realismen. Forfatterne og kunstnerne gjorde oprør mod romantikken og gjorde fokus på realismen. Derudfra kom der også mange debatter. Der kom fokus på debatter, der kom fokus på at sige sin mening, der kom fokus på ytringsfrihed, der kom fokus på, at alle skulle have lov til at sige sin mening, og alle skulle have lov til at bestemme. Forældre og søskende, naboer og bekendte, de sagde aldrig et ord, der var værd at lytte til. For deres tanker løftede sig i gennemsinde, for den jord eller den bedrift, de havde under hænder, lige så lidt, som deres blik nogensinde søgte bort fra de forhold og begivenheder, de havde lige for deres øjne. Også kvindelige forfattere kom frem i den tid, og de var med til at sætte kvindernes rettigheder til debat. For eksempel forfatteren inden Amalie Skram. Alt i alt varede det moderne gennembrud fra 1870 til 1890, men det lever stadig i vores hverdag, og vi følger næsten alle de ting derfra. Da romantikken før det moderne gennembrud, havde kvinderne ikke rigtig nogen rettigheder. Det var meget fint og opstillet, og debatterne blev ikke taget op. I dag er det det, vi lever af. Der blev ikke malet nogen glade billeder. Industriens mænd, P.S. Krøyer 1904. Det blev malet. Sat ud af Erik Henningsen 1892. Pigen i køkkenet, Anne Anker 1883. Burmeister og Vejens jernstøberi, P.S. Krøyer 1885. Den syge mand, L.A. Ring 1902. Udslidt H.A. Brændekilde 1889. En agitator på Nørre Fælled, Erik Henningsen 1899. Et møde i foreningen, Bogstaveligheden, Erik Henningsen 1882. Ingen af de her billeder er farverige og positive. Det er realisme. Nu er der mange kendetegn for det moderne gennembrud. Der er religion, seksualitet, realistiske idéer om, hvordan verden blev skabt, ligestilling, kønsdiskrimination. Men i hvert fald var der mange vigtige personer i tiden det moderne gennembrud. J.P. Jacobsen for eksempel, født den 7.4. 1847 og døde den 30.4. 1885. Herman Joachim Bang. Han var forfatter, journalist og kritiker. Han var født den 20.4. 1857
og døde den 29.1.1912. Så var der Henrik Pontoppidan, født den 24.7.1857 og døde den 21.8.1943. Han var en dansk forfatter, som hovedsageligt skrev romaner. Udover det modtog han Nobelprisen i 1917 for hans autentiske beskrivelser af dagliglivet i Danmark.